Ønsker du mere tid med dit barn, så lyt med her. Vi har et nyt forløb til jer med unge mennesker i huset. Det handler om kvalitetstid sammen, og det handler om træning. Det handler om at have det sjovt sammen, og så handler det om at være sammen med tingene. I forløbet her, der er I som familie sammen på hold. I skal samarbejde, I skal grine sammen, og så skal vi alle sammen have det sjovt. Vi bruger forskellige rekvisitter til at lave lege og svømmeteknikker i vandet, og nogle gange så kan vi også finde på at tage paddleboardsene ud og bruge dem til at sejle på, måske. Det kræver ikke nogen forudkendskab for at være med, hverken til motion eller træning i vandet. Det handler om, at I har lyst til at være sammen, så skal vi nok klare resten. Vi håber, at I har lyst til at være med. Jeg er så klar til at tage imod jer.